Så har vi Jane og Frida. Det er også en border collie. Igen i de sjove farver. Jane har løbet i mange år, der får hun ikke feltet. Og så skal der kaldes der, det gjorde hun også. Og en tid på 34-82, en fin tid ellers. Den springer simpelthen derop fra og har cirka 10 cm ned til det røde felt. For mig ser det ud som om hunden lige løfter hovedet midt på bommen eller midt på nedgangen, ja. Fordi den fokuserer på det næste, den næste forhindring. Den har allerede set springet op.